Morfar, jeg har startet en video. Okay. Prøv at se, jeg lige nu filmer jeg Effie. Nå. Prøv at se. Nå. Effie, hej, sig. Effie, sig hej til alle dem, der ser med. Effie, sig hej. Effie, sig hej til alle dem, der ser med. Ja, hej. Og Effie, så kan du sige det. Hej morfar. Hej skat. Bare fordi... der kan man virkelig kan lave en video. Ja. Prøv at se morfar, prøv at kigge her. Ja. Jeg filmer morfar. Nå. Det er godt, du ikke kommer. Jeg er ikke lige se herover. Hvorfor kan man ikke se? Hvorfor er det så lyst her på? Det er ikke. Det er nok fordi den ikke virker ordentligt. Hvad morfar? Effie? Effie? Kigger du på tablet bagved? Vi filmer dig, Effie. Ja, det gør vi. Ja, vi filmer dig. Det skal du gøre. Det giver jeg. Okay.